Dengang flygtede vi fra de skumrende byer. Vi drev hen over ørkener og bjerge og skov, balancerende på planetens kant. Vi lød fremmede tunger stikker os ind under måner og lyste palmer. Lød dem smag og salt udstrækning, og der fandtes ikke den blæst. Slette vores spor. Nogen ville finde vores ure og løjter ved siden af templerne og pyramiderne om 1000 år. Ingen af de lande blev rejst igennem. Vi glemte de billeder, der tog af os selv. Vi var rejsende turistattraktioner. Så gråede I efter at blive set på af nye verdener. Dengang talte de til mennesker, der stod i busstoppestederne. Bag bardiskene, bag kasseapparaterne, sågar til den fandt vores laner, sprukne som finer i morgen støj igennem vinduet. Som om sproget de var opfundet. Og der var uendelige mængder af ord tilbage, der kunne dreje sig rundt om os, eller forsvinde mumlen ind i mængden, eller i lyden af linje et eller andet, der kørte til Brøndshøj. Af alle steder. Dengang vandt vi hver gang, vi løb om kamp mod tiden, vi knuste timerne mod dagen, og minutterne mod uger, der sekunder mod årene, og dansede på knuste uger i takten til vores egen pulslag. Og klokkerne på Rådhuspladsen blandede sig med den for bryllup og begravelse, ildebånd og atomkatastrofer, og klokken var på en eller anden måde altid 12. Og vi gik hele tiden i seng med hinanden. Men aldrig for at sove, for når vi lå ned, og for at vi se på den der nå over synet af solen, der gik ned af vores vand og flade, de fleste af os, den holdt stolt, som de altid havde længes med. Og frem og tilbage kørte vi i tog så hurtigt, at vores tanker og følelser hastigt var tæve efter os langs skinnerne som herreløse glorier. Når de endelig kom frem til stationen, drev de ensomt rundt over de tomme perroner og spejlede efter kendte frisyrer, som aldrig kommer. Dengang knuste de alle de spejle, vi kom i nærheden af. Vi lagde dem med de æsker, man flytter fra kælderrum til kælderrum gennem det meste af livet. Dengang lavede vi alle de fejl, vi kom i nærheden af. Monumentalt var det! Så kunstnerne kunne skrive digte om dem, og lave skitser af dem på baren i en indre by. Slet ikke som nu. Slet ikke som nu. Hvor vi ligger og lytter til minutter om natten, som var det i for tidligt født spædbarn. Skrøbeligt. Blot. Driftsforstyrrelser. Åndedræts.